Jo, men det var klart, den her tilvænningsproces var god for mig. Jeg kom til klubben måske ikke i den allerbedste form efter en lang skade. Og det var fint for mig at have den her måned halvanden, hvor jeg lidt kunne se til fra bænken af og læne mig lidt op af Lukas og snakke med ham om tingene. Og så gik det lige pludselig stærkt med ham, og der følte jeg heldigvis, at jeg havde fået nogle af de ting med, som gjorde, at jeg var klar til at kunne gå ind og tage over. Synes han var god til at give fra sig, og også med Hoffmann, at jamen, de troede på mig, og det betyder bare rigtig meget for en selvtid, når man skal ind og tage over. Men det her med at skulle til en større klub og vende sig til atmosfæren ude på stadion hver gang. Jeg har spillet nogle udebanekampe herovre, men det er bare noget andet, når man som hjemmespiller har. Og jeg kunne se, hvordan Lukas han agerede, og har også kunne mærke herude i klubben, at han var sindssygt vældig. Og det er ikke, at jeg skulle ud og kopiere ham eller noget, men jeg tror, at det var en god ting at kunne tage med sig, det her med at kunne give lidt af sig selv. Og det synes jeg egentlig, at jeg har fået gjort i rimelig, ja, rimelig meget. Det er selvfølgelig fedt med clean sheet altid, og det er jo det, som man stræber efter som keeper. Men det vigtigste for mig er et eller andet sted præstationerne i kampene, også selvom der måske går mål ind. Og jeg synes fra dag i dag, at jeg er gået ind og vist det, som jeg gerne vil, og det er jeg glad og stolt over. Og selvfølgelig så de her clean sheets, det tager man også med, fordi det ved man, at Hvis du som hold holder clean sheet, så er der minimum et point hjemme. Så vi har fået skrabet en masse point sammen i den periode, jeg har stået, og det er jeg rigtig tilfreds med. Er det noget, man tænker mere over, eller sådan, samler lidt mere på, de her clean sheets? Ja, det er det. Altså, det er jo lidt ligesom en angriber med at skulle tælle mål og sådan lidt. Så det er altid sjovt og lidt godligere. Som jeg sagde tidligere, så er det man stræber efter. Altså, selvom at man måske er foran komfortabel, Så håber man også stadig på at holde det her hjem, selvom at sejren måske ikke kommer i fare, men det er det, man går efter som keeper. Det er bare fantastisk at få lov at være en del af den her klub, opleve den stemning og bare den passion og lidenskab, der er omkring klubben. Det har jeg aldrig prøvet før nogen andre steder, og det er helt vildt. Hvordan mærker man den? Jamen, det bedste svar til kampene, hvordan man hele tiden hører fansene. En ting er herude på hjemmebane, men også når vi er afsted på udebane. Altså, man føler altid, at man har fansene i ryggen, og man kan høre dem under hele kampen, også selvom vi kommer bagud og måske ikke har den bedste præstation. Altså, de brænder for den her klub, og det gør også, at man vil ud og give det ekstra for trøjen. Og det er jo så, som du også siger, giver også et lidt ekstra pres og lidt mere bevågenhed. Hvad gør det ved dig som spiller? Jamen, et eller andet sted, så kan jeg godt lide det. Jeg nyder det her at kunne få lov at spille de her store kampe. Og at der er så meget opmærksomhed omkring en og omkring klubben. Og det synes jeg er fedt. Det er jo også en af de store grunde til, at jeg kom hertil. Det har bare været en rigtig god oplevelse, og jeg er sindssygt glad for at være her. Har det ledet op til dine forventninger, eller hvad for nogle forventninger havde du? Jamen ja, altså både som klub, men man kan også sige, at det er gået stærkt lige pludselig. Altså, da jeg kom ind, så var Lukas, og jeg vidste ikke helt, hvorhen han stod i det hele. Så det hele det gik lige pludselig meget hurtigt, og man kan sige, at hvor jeg sidder nu her et halvt år efter, jeg er kommet, kunne jeg ikke have ønsket, at det var både bedre.